Her med en forklaring af, hvilken rolle natrium og kalium spiller i forhold til udløsning af et aktionspotentiale i en nervecelle eller i en muskelcelle. Når cellen er i hvile, så er det natrium-kalium-pumpen, som ses her i midten af billedet, der hele tiden sørger for at pumpe natrium ud af cellen og kalium ind i cellen. Faktisk pumpes der 3 natrium ud, samtidig med at der pumpes 2 kalium ind. Det gør, at der skabes en koncentrationsforskel mellem de to stoffer på indersiden og ydersiden af cellen. Og samtidig så bliver miljøet inde i cellen mere negativt, det er symboliseret med de her minuser. Så vi får et mere negativt miljø inde i cellen, end vi har uden for cellen. Natrium-kalium-pumpen kræver ATP, når den kører, og det gør den sådan set hele tiden for at opretholde den her koncentrationsforskel og den her spændingsforskel over membranen. På den næste figur her skal man så forestille sig, at der ankommer et aktionspotentiale til en nervecelle eller en muskelcelle. Herved er der nogle andre kanaler, nogle natriumkanaler og nogle andre kaliumkanaler, som åbner, og der strømmer natrium ind og kalium ud af cellen. Det er det, der gør, at aktionspotentialet bliver udløst. Men for at det aktionspotentiale kan udløses, så skal der også være natrium-kalium-pumpen, som opretholder den her spændingsforskel. Derfor vil jeg lige prøve at tegne en natrium-kalium-pumpe på her, som hele tiden sørger for at pumpe natrium ud af cellen, samtidig med at kalium pumpes ind i cellen. Det vil sige, at vi får natrium pumpet ud. Ja. Og vi får kalium pumpet ind i cellen. Denne her slags natrium-kalium-pumper kan der sagtens sidde flere af rundt i membranen her, samtidig med at der er de her natrium- og kaliumkanaler, som kun er aktive ved aktionspotentialet. Natrium-kalium-pumpen her virker altså hele tiden og sørger for at opretholde en spændingsforskel, som er nødvendig for, at aktionspotentialet kan udløses, når det elektriske signal kommer ned igennem nervecellen.